Vi er læsegruppe 2 fra hold 2, og i metodefaget er vi gruppe 11. Overordnet så vil vi arbejde med Instagram-applikationen, og vores problemformulering den lyder: med udgangspunkt i smartphone-applikationen Instagram vil vi undersøge unges forhold til visuelle stimuli. Uddybende vil vi undersøge studerendes forskellige grundlag for applikationens brug. Dette vil danne ramme om en konkretiseret analyse af, hvilken effekt organisationers og kendte privatpersoners brug af applikationen har på brugerne. Ja. Og den metode, vi har valgt, er eksplorative spil. Det vi vil gøre er, at vi vil sætte vores forsøgspersoner rundt om et bord og lave et spil med dem på 2 runder. Den første runde, der bliver de præsenteret for cirka 20 Instagram-billeder, uden at vide, hvor de nødvendigvis kommer fra, men 20 tilfældige Instagram-billeder. Og så skal de kigge på dem og udvælge deres top 3 af deres yndlings, hvad de lige graviterer mod mest. Og runde 2, der bliver de præsenteret for de samme Instagram-billeder igen, men her får de så afsender med, så de ved, hvem der har lavet dem. Om det er Beyoncé, som har lagt det ud på sin Instagram, eller om det er en af os. Og så skal de igen vælge deres top 3, og så kan vi jo så kigge på, om der er nogle forskelle på, hvad de synes er fedt, når de ved, hvor det kommer fra. Vi vil også bede vores forsøgspersoner om selv at indsende et Instagram-billede til os, sådan at vi har et af deres egne billeder med i de 20. Så altså, vi kommer både til at have nogle billeder, som er fra dem, vi kommer til at have nogle billeder, som er fra os, altså andre mennesker, som de kender i forvejen. Vi kommer til at have nogle fra forskellige kendte, og vi kommer også til at have nogle, som er helt forskellige. Så der bliver lidt forskellige ting at kigge på, både med sådan landskab og byliv og sådan personer, og hvad end man nu lige putter ud på Instagram. Det er så vores metodedel af det fra metode 2. Så når vi har gjort det, så vil vi også lige foretage et interview med dem, hvor vi får talt lidt med dem om, hvad det er, der lige er sket, og så videre, så videre. Og alt det her bliver så filmet, og så er det, som vi har gået ud fra. Så bliver det vores data. Og på den måde kommer vi igennem sådan, de første 2/3 af vores problemformulering ved sådan at observere dem. Men kan så ikke på den måde få at vide, hvad det egentlig er, de synes om de forskellige billeder, hvorfor og baggrunden for deres valg. Også om de vælger at tage deres egne billeder, om de så synes bedre om dem, fordi det er mennesker, de kender, eller om de synes bedre om flotte bybilleder, eller om de synes, det er sjovere at følge med Dina eller Beyoncé på Instagram. Den del får vi ud af det via sådan et exit-interview, som Patrick sagde til sidst, for ligesom få rundet af og få noget mere baggrundsviden om, hvad det er, der er grunden til deres valg. Ja, så man kan sige, det vi kan, er jo altså, vi finder ud af, vi kan teste deres forhold til visuelle stimuli via Instagram, og vi kan teste, sådan, hvordan de reagerer på kendte privatpersoners brug, altså når de får det at vide. Det vi ikke kan finde ud af det med, det er for eksempel, at vi kan ikke finde ud af, hvad deres sådan, grundlag for at bruge applikationen, hvad det er. Nej. Så kan vi diskutere lidt måden, vi udarbejder den her metode på, i og med at vi ligesom tager de her digitale billeder og printer dem ud, og at vores deltagere ikke får lov til at bruge Instagram-applikationen, om det er hensigtsmæssigt eller ej. Ja, der vurderer vi så, at fordi at formålet med undersøgelsen, det ikke er at undersøge brugen af Instagram, men mere finde ud af, hvad der egentlig ligger til baggrund for hvilke billeder man vælger, at så er det ikke nødvendigvis en ulempe. Nej, altså det bliver mere overskueligt for det spil, som vi har sat op, at have billederne printet ud på et bord, så man kan sidde og vælge at kigge på dem, frem for at have dem på en skærm, som man jo normalt ser Instagram-billeder på, hvor man så vil komme til at skulle bladre igennem. Ja, her har de dem alle sammen foran sig på en gang. Men lige så meget fordi, at formålet er ikke at undersøge, hvad der bliver kommenteret, eller hvilke kategorier billederne bliver postet ind under. Det er udelukkende, hvad de egentlig reagerer på via de her billeder, hvad det er for nogle billeder, man har lyst til at se. Ja. Eller for den sags skyld usabilityen i den her applikation, altså hvordan en enkelt knap i applikationen virker, det er sådan set for os også ligegyldigt. Ja. Så altså, metoden kommer til at fungere for os, fordi det handler mest om noget visuelt, og nu giver vi det her spil giver os mulighed for at præsentere dem for noget visuelt, som de kan lege rundt med. Og så kan vi så sige, at en svaghed nok er, at vi så ikke kan få nogle helt konkrete svar fra vores deltagere ud fra det her spil.
at det er mere noget, som vi kan kigge på deres reaktioner og deres top 3, og så analysere ud fra, og de konkrete svar, dem må vi jo så logge ud af dem via et interview, i stedet for via den her metode, vi har valgt. Ja, vi får ikke noget statistisk data, eller noget, man kan lave nogle store flotte diagrammer over, som sådan. Med mindre, altså det er selv noget, som vi selv kan analysere os til. Ja. Så det er ikke sådan en direkte feedback, vi får fra programmet. Det er mere noget, som vi kan gå ind og kigge og analysere på bagefter. Think. Mm.